eller sådan noget, der laver det. Han har bedre styr på det, end jeg har. Hvis det er. Jeg kan ikke finde ud af at lave sådan noget. Tak for lov. Men det var bare et event, jeg skulle lave til næste weekend. Med noget weekendhygge, noget med jer. Men det, jeg kunne mærke i mit hoved, jeg kunne ikke rigtig sådan, mit hoved kunne ikke finde ud af det, så gav jeg op. Det skal være en, der er mere styr på det, med at lære det. På toppen, så kan du få en gratis kasse. Nå, jeg skal trykke. Okay, men så gav jeg min tip op, mand. What the fuck? Tak for lov. Min team gav bare fuldstændig op. Prøv lige så. Jeg ved ikke, om eventet bliver til noget. Hello. Jeg skal snakke russisk. Oh my god. Russisk. Питбай. Хорошо. Пит. Есть. Jeg ved ikke, hvad jeg der. Okay, men jeg savner. Двойка. Jeg tager grundlagen. Jeg prøver at være positiv så meget jeg kan. Nogle gange så svinger det jo også for mig selv jo sådan. Men jeg prøver at være positiv. Чекай Библию.